Hej og velkommen til dinting.dk. Jeg hedder Jakob, og i den her korte video der vil jeg fortælle lidt om, hvordan man kan justere sin lamelbund. Det er sådan, at mange elevationssenge de er bygget op på den her måde, hvor der er en lamelbund med forskellige antal lameller på. Og på den her der er der 28, det er på vores gode elevationsseng. På vores lidt bedre og på den bedste der ligger der 42 lameller. Men grundprincipperne er det samme i forhold til, hvordan man justerer lamelbunden herinde. Det er sådan, at på de 5 midterste lameller her, der er lamellerne simpelthen dobbelte. Der ligger der en ekstra lamel nedunder. Og det er simpelthen sat sammen med det her, med de her 2 holdere på. Og holderen kan man simpelthen bare skyde frem og tilbage. Og det er altså meget simpelt. Jo længere de kommer mod hinanden, jo blødere bliver lamellen. Og jo længere de kommer fra hinanden, jo fastere bliver den. Jeg har bare snakket med rigtig mange gennem tiden, som ikke ved, hvordan det her det fungerer. Og det er lidt ærgerligt, fordi det kan faktisk være med til at give den her ekstra støtte op til madrassen, og så selvfølgelig op til kroppen. Så lige det man kan sige om det er, at vi er alle sammen bygget forskelligt her omkring hoften. Og det er selvfølgelig også her, at 50% af kropsvægten den sidder. Så det er derfor, at det er forskelligt fra person til person, hvordan lamellerne skal indstilles. Hvis man sætter dem op på den her måde her, bare lige for at give et eksempel, så kan man sige, at de personer, som genereltvis mænd, som er lidt mere lige omkring hoften, jamen der skal lamellerne typisk stilles op på den her måde, hvor at den går lige op og ned med de her justeringer. Nu har jeg sat den til en person, som vejer omkring 80-85 kilo, og det gør altså, at man får en lidt mere fast fornemmelse hele vejen op, simpelthen fordi at hoften ikke sådan stikker ud, kan man sige. Og det gør altså bare, at man får en ekstra god støtte af det omkring lænden, når man ligger både på ryg og på side. Er man en kvinde og ligger på siden og har en lidt bredere hofte end manden har, jamen så kan man med fordel sætte lamelbunden op på den her måde i stedet for. Så det er ligesom sådan et V dernede fra, hvor I ser det. Så på den måde, så kan man simpelthen gøre den blødere hernede omkring hoften, så hoften kan komme længere ned i madras og bund. Og så med de her lameller heroppe, som går op og presser mere på, de går op og støtter taljen på en rigtig god måde. Så det er sådan et par muligheder. Er man nu lidt bredere over hoften, og man synes, der må så godt være endnu blødere hernede, jamen så sætter man simpelthen bare længere ind her, og kører dem længere ud i siden herude. Så har man simpelthen mulighed for at gå ind og ramme taljen lidt bedre, og man skal selvfølgelig også lige sigte efter, hvor høj man er i forhold til, hvor det er hernede. Så det kan man også lige gå ind og lege lidt med, selvfølgelig lige lægge sig op på den, og så lige få en til at hjælpe en lige med at se, hvor er det min hofte den er, og hvordan går det op med lamellerne hernede også. Så det er sådan lige lidt kort om det. Rent vedligeholdsmæssigt, når vi lige er hernede på lamellen hernede, der kan det altså være en rigtig god idé lige at støvsuge hele vejen rundt. Også få støvsuget hernede på motoren hernede. Det kan være nogle gode ting lige til at vedligeholde sin lamelbund med os. Så det var bare lige kort om lamelbunden. Hvis I har nogle spørgsmål, er I meget velkommen til at ringe til os. Også hvis I ønsker at få lidt mere detaljeret viden omkring, hvordan I kan indstille bunden til jer, så I får den bedste støtte. Så det var det. Tak fordi at I så med.